Mathias får en takling, som gør, at han får et par ribben brækket og får en rift på sin milt. Han bliver så opereret, og milten brænder man så, for at den ligesom bliver intakt igen. Og så ribbenet, det er jo ligesom alle andre brud, de tager den tid, de tager. Forløbet af det er, at han har cirka 4 uger, hvor han er sengeliggende, hvor han ikke må lave noget. Og da han kommer herind, så er han selvfølgelig ikke i speciel god form. Og min opgave det er sådan set at selvfølgelig først og fremmest tjekke hans krop og sørge for, at han også kan blive clearet, så vi kan sende ham videre i hans genoptræningsforløb. Men han har så haft et forløb med mig, hvor jeg dels kigger ham igennem kropsligt, og det vil sige, at vi korrigerer alle de her ting, som der nu følger med, når man har ligget i sengen i 4 uger. Så er der både låsninger i nakken og alle mulige andre ting, som har brug for en kærlig hånd. Og så er jeg selvfølgelig stået for at koordinere hans genoptræningsforløb, hvor vi primært fokuserer på de muskler, som sidder omkring de ribben, som han nu har fraktureret. Og det vil sige, det er nogle muskler, som hæfter de tilsvarende steder, som han har fraktur. Behandlingen den består dels af noget manuel behandling, hvor vi gennemgår ham fra top til tå. Nu fokuserer vi måske i virkeligheden mest på hans brystregion, hvor han har haft problemet. Og det vi kigger på, det er blandt andet, hvad kan man sige, hans diafragme, det vil sige hans mellemgulvsmuskel, som er en stor del af hans åndedræt. Den hæfter meget tæt på der, hvor han har fraktur på ribbenene. Og for at han ligesom kan hive al den luft ind, han nu skal kunne, for at kunne følge med på isen, når han kommer tilbage, så er det vigtigt, at ting fungerer optimalt. Og der kigger jeg dels på ribbenene, jeg kigger på brystsektionen af ryggraden. Jeg kigger på sternum, altså hans brystben, og ledene mellem ribben og brystbenet. Og så kigger jeg typisk også på nakken, hvor de nerver, der forsyner mellemgulvsmusklen, de kommer fra. Så har man låsninger herop, så kan det også påvirke ens vejrtrækningsevne. Inde i hallen, der kan man sige, der koncentrerer vi os jo både om at dels få ham fysisk mere fedt, og så jeg kan lave en overlevering til vores gode fysiske trænere, mine kollegaer. Og det er en kombination af meget specifikke øvelser, der er mindet på de ribben, som han har fraktureret. Så sidder nogle muskler uden på ribbenene, og det er dem, som vi ligesom har lagt specifikke øvelser ind for. Han ligesom, dels musklerne, de skal kunne trække de her ribben, dels skal han senere hen kunne tåle at få, det er jo en kontaktsport, han dyrker, så han skal jo kunne tåle at få nogle tæsk, når der kommer en fuld fart bagfra og ryger ind i ham. Så lige nu der hærdner vi ham til, at han kan klare noget mere hård fysisk træning på sigt. Forløbet bliver nu sådan, at jeg stille og roligt trækker mig lidt ud af selve genoptræningsfasen her, og så går det mere over i decideret konditionstræning. Vi har en plan om, at Mathias han går på isen omkring starten af august sammen med nogen herhjemme, og så skal han jo tilbage til USA i starten af september, og der skal han helst være rimelig fedt, så vi kan få ham i A-kæden.